Hej. I går havde jeg en 12-årig dreng i klinikken, som er ordblind, har store problemer og føler ikke, at han er god til noget. Han kom med sin mor, og jeg har givet ham nogle redskaber, sådan at hans logiske og hans kreative hjernehalvdel kan komme til at arbejde lidt bedre sammen, så der kommer run på midterhjernen. Eller hjernebjælken hedder det. Og der har han fået nogle krydsøvelser og nogle forskellige øvelser, han skal lave. Men der er selvfølgelig også noget psykisk derinde at spære ham. Han er sådan en dreng, han kan scanne alle voksne og se lige igennem dem. Og der er ikke rigtig nogen, der forstår ham. Det lider et barn under. Jeg har så hjulpet ham med at se, at der er ikke noget galt med ham, og at han skal lære at være iblandt nogen, som måske ikke forstår det samme som ham. Hans mor skriver til mig i dag, at han har aldrig været så glad en lørdag morgen. Han føler sig fri, og han føler, at der er håb for ham derude, og at han føler faktisk allerede, at der er noget, han virkelig er god til. Han har været ude ved familiens hest, og jeg sagde til ham, at han havde nogle ekstreme evner over for dyr. Og moren har sendt et billede, at han er oppe på hesten, og hesten laver sådan et udtryk, hvor den åbner munden meget. Og det er et udtryk for, at den overgiver sig. Så han var så stolt over, at han netop kunne sætte sig op på hesten, og den overgiver sig, for den kan mærke hans styrke. Så det bliver spændende at hjælpe den her dreng med at komme til at læse og få hans selvværd hjem, og egentlig at forstå, at han er måske bare meget klogere end mange andre. Så hvis du har et barn, der har problemer med at læse, problemer med deres selvværd, så kom. Jeg vil rigtig gerne hjælpe, og jeg ved, jeg kan hjælpe. Ha' en dejlig lørdag.